Download af data er blevet lettere og kræver ikke længere at logge ind på FTP-serveren. Man kan downloade data på 2 forskellige måder. Der sidder en download-knap herude i venstre side. Her kan alt data fra HIP downloades fra. For at downloade data skal man først vælge et område på kortet. Det kan man gøre ud fra kommune- eller oplandsgrænser, eller ud fra et kvadrat i kvadratnettet. Nu vælger jeg Silkeborg Kommune. Kvadraterne omkring kommunen viser, hvilket geografisk område man får data fra. Så trykker vi fortsæt. Der findes 3 faner: terræn, grundvand, vandløb og jordens vandindhold. Den geografiske udstrækning af det data, man får, afhænger også af, hvilket data det er. Noget data kan man kun downloade som landsdækkende eller regionale TIFF-filer, som man selv efterfølgende må klippe ud fra sit område. For eksempel vandføring for fremtiden kan kun downloades for hele landet. Data, der downloades, har forskellige filformater. Målinger kommer ned som CSV-filer, og nogle lag kommer som geopackages. Nogle modelberegninger samt rammebetingelser downloades som net-TDF-filer. Du kan kontakte HIP-postkassen, hvis du skal have hjælp til at arbejde med net-TDF-filer. For eksempel her ligger der nogle net-TDF-filer. Det er også herinde, at man kan downloade kortet for vandløbsoplanden. Det ligger her. Man kan nu også downloade data for en enkelt tidsserie for både målinger og modelberegninger. Det gør man inden fra grafvinduerne. Kommer vi ind på en graf. Her kan man se en knap, hvor man kan downloade tidsserien som en CSV-fil. Man kan også downloade den enkelte tidsserie som et billede.